tidligere på RC. Hej, du holder dig langt væk fra Christian. Jeg ved, hvem du er. Jeg ved, hvor du bor. Må jeg gerne snakke med min søn ved bingoaften? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der er vi taget ned i Michaels kælder. Er du glad for at være med på showet, mate? Jeg tror, det her indslag bliver lige så dumt, som det plejer at være, mand. Nå. Har du været inde og se nogle af de andre projekter, der arbejder hårdt på for at være så underholdende som muligt? Jeg har set to, og det var sgu ikke noget at råbe hurra for. Men ja, Michael bor ikke længere alene mere. Han har fået Bamse som roomie. Ja, du er jaloux, kylling, ja. Surt fucking show, man. Bamse blev træt af at gøre det med kylling. Så nu Michael blev hans bitch. Det er jeg sgu glad for, man. Tør jeg spørge, hvordan det går med jeres forhold? Det er sgu gået meget godt, man. Jeg ved ikke helt, om jeg kan tro på dig, Michael. Du lyder som en, der er pissehøj. Bamse, hvordan er Michael for dig? En gennemknæppet gammel smølf. Okay. Jeg fortryder helt, at jeg spurgte. Jeg tænker, at vi lige tager et lille tilbageblik der. Nej, Michael, jeg vil på ingen måde se nogen af dine perverse klip med Bamse. Er det for dumt, eller hvad? Du har sex med en bjørn. Altså, jeg ved ikke, hvad der kan ske ved det. Jeg kunne ikke finde noget på Google. Ja, jeg googlede det. Jeg har lidt special inden for området. Dennis, what the fuck? Hjælpelærer I at have sex med bjørn? Okay, jeg er fuldstændig tabt for ord lige nu. Kunne du ikke bare undvære en lille... lille bitte del af dit stash? Ja, Lennart, lige præcis. De må være på et eller andet, altså, for at det her, det kan lade sig gøre. Men som Lennart siger, kan I undvære noget stash? Bamse? Hvad er det lige, du har gang i? Det lugter af askesboller. Aske? Bamse, jeg er ikke den, du leder efter. Hey, what up, dog? Jeg skudder den her kælder, og det kan kun gå for langsomt. Det var alt for den video, drenge og piger. Jeg håber, vi lige nød videoen. Hvis I også husker, at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Nede i beskrivelsen er der selvfølgelig også et link til Michaels kælder, som I meget gerne må subscribe til. Han laver nogle fede animationsvideoer. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg må nok hellere få slettet, at jeg har søgt efter, hvordan man har sex med en bjørn på Google. Altså, hvordan forklarer man lige det?